skal nok få det godt. Det er det bedste sted i landet. Tag jeres tøj af og tag det der på. Erik Johansen, du er nummer 47. Elmer Johansen, du er nummer 30. Jeg vil gerne være, når du bliver stor, Elmer. Astronaut. Flabighed, det gavner ikke nogen, det ved du nu. Jeg vil gerne være sikker på, at de forstår nødvendigheden af disciplin her på stedet. Drengene er havnet her, fordi der ikke er andre, der kan styre dem. Og så er det vores pligt at hjælpe dem. Også selvom det viser sig, at klør 5 er det eneste sprog, de forstår. Jeg forstår. Bruger det bare ikke selv. Hvis man er klog, så bliver man en spøgelse. Hvis du er et spøgelse, så lægger ingen mærke til det. Gør, som der bliver sagt. Vi har en ny tidsdreng! Du kommer til at stå her, indtil blinden den er tør. Der er aldrig nogen, der er sluppet væk. En gang skal jeg være den første. Det skal nok gå. Bare man opfører sig ordentligt, så bliver det altid værdsat og kommer godt tilbage. Her. Hvad laver du? Astronauterdel. Men her på Gudbjerg, der bliver en del af et fællesskab, som i sidste ende. Jeg er pisse ligeglad. Bare for du har overstået. Nej. Nej, forståelsen skal fremmes på en helt anden måde. Jeg vil nu gerne tale med børnene først. Med børnene? Ja. Vi skal væk herfra nu. Gør, hvad Vi jeg kan hjælpe os. Må vi klare det selv. Stop! Der er nogen af jer, der nu kunne tænke sig at fortælle mig noget under 4 øjne. Du kommer til at se tilbage på det med taknemmelighed.